Ej, jeg synes virkelig, den er god. Hvad med dig, Holly? Er den god? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til vores kanal. Vi har simpelthen fået æren af igen at smage på amerikansk slik fra Munchbox, eller Munchbox. Så det er super lækkert, ja. Og jeg tænker, at vi vil starte med at åbne den. Og se, hvad vi har været så heldige at få denne gang. Åh, det ser godt ud! Skal vi lige vise den? Ej, hvor er det lækkert! Og Holly, hun vil meget gerne bestemme, hvad vi skal starte med at smage på. Jeg bestemmer. Den der. Lækkert. Og det her, det er simpelthen noget, jeg har glædet mig rigtig meget til. Det er M&M's med karamel. Det har jeg aldrig smagt før. M&M's med karamelsmag. Altså, virkelig lækkert. Skal vi prøve at smage? Må jeg dele? Du må gerne dele ud. Hvad for en farve du har? Jeg vil gerne bede om rød. Du skal vende til at spise. Jeg spiser ikke noget. Jeg skal have duen. Og hvad skal du have, far? Jeg tager en grøn. Okay. Yes. Nu må vi da spise. Må vi smage nu? Åh, det smager virkelig godt. Ej, det smager godt. Med karamel i. Jeg har lige prøvet at blive ind over og vise det. Det er godt. Åh, oh, jeg fik alt karamellen i munden. Så kan I se her. Med karamel. Virkelig lækkert. Helt vildt. Hvad skal vi så smage på, Oskar? Ej, de ser gode ud. Jeg prøver lige at lukke åbne. Skal vi lige vise dem til kameraet først? Kan du vise dem? Ej, hvad hedder de? Må jeg se? Det er sådan nogle lange nogle, der kan være lidt sure. Er? Heads Extremes hedder de. Kan du åbne den? Jeg prøver lige at åbne. Louis, nej, skal det er bare vores hund, der står lige her og tigger lidt. Jeg prøver at åbne. Ui, det bliver spændende. Jeg må ikke spise. Nej. Øj. Far, du må spise. Nå, tak. Det er regnbue. Hov. Hov, jeg fik to. Hov. Du. Så. Nu. Jeg troede virkelig, det ville være sur. Det smager virkelig godt. Gør det ikke? Det har virkelig en god smag. Nu er I stop. Du får ikke lov at smage slik. Ej, de er virkelig gode. Okay? Ja. Hvad skal vi så smage? Ej, hvor ser de gode. Må jeg lige se dem her? Pops Tarts Strawberry Frosted. Jeg prøver lige at åbne den. Prøv lige at, vi skal lige vise den, skat. Det ligner lidt sådan nogle, hvad er det, de hedder, Brian? Jeg tror, det er muffins. Hvor er du sød, skat. Eller krømmel. Ja, det ligner hembærsnitter. Kan I se det? Ja. Spændende. Kun
Må se. Oh, det er en stor kage. Nej. Ej, det er simpelthen sådan nogle store kager her. Må jeg smage? Mmm. Mmm. Og så er der syltetøj under, ligesom hvis man fik en hembærsnitte. Mmm. De er rigtig, rigtig gode. Hva? Caroline, må jeg lige prøve at vise dem? Man kan se på din med syltetøjen. Ej, hvor lækkert. Skal du have mere? Nej. Hvad skal vi så smage på? Det er dem har jeg også glædet mig til at smage. Må jeg lige prøve at se? Twizzlers. Det synes jeg virkelig også ser lækkert ud. Virkelig lækkert. Åh. Det er sådan, at de faktisk hænger. Så er der sådan en af, så skal man... Du! En til dig. Vil du lave den? Og der er også en til I, faktisk. Du. Okay. Vi må spise. Nej. Okay, jeg venter. Hvis du venter på mig. Det er virkelig, virkelig lækkert. Louis, nej, skat. Louis, nej. Og så? Mm. Ej, det smager virkelig godt. Det kan jeg godt lide. Kan du? Det kan være. Rigtig lækker. Det var meget jævligt. Du har taget en stor bid, skat. Næste ting. Vi skal lige gøre det her. Skal det være dem der? Nej. Jeg tror, det skal være de her. Må se. Oreo brownie. Den var der også en anden. Det er rigtig skat. Og jeg husker, den var... Så lækker. Altså, jeg er virkelig glad for, at vi får lov at smage det her amerikanske slik. Det er super sjovt, og det hele det smager bare virkelig godt. Ja, det er meget, der gælder. Ja, selvfølgelig. Jeg vil bare lige åbne den. Ej. Det er virkelig en af de bedste brownie, de der Oreo brownie. Mm. Prøv at lade smage. Mm. Er det ikke bare lækkert? Hvad skal vi så smage? Den her lange stil. Ej, må jeg lige se, hvad den hedder? Laffy Taffy Banana. Den har jeg da jo ikke prøvet med. Nej, banana. Oh. Banana. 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 Hej, hej. Jeg tror bare, vi skal... Banana. Åh. Oh. Skal jeg sætte et lille stykke? Far, et spis. Ja, tak. Nej. Jeg skal bare have et lille stykke, skat. Tak. Okay. Så tager vi to til mig. Det er fint. Tak. Okay, er klar? Ej, det smager virkelig godt. Mm. Smager banan. Mm. Hvad skal vi så smage? Yes. Ej. En peanut bar. Mm. Lækkert. En peanut bar. Åh, oh, den var allerede gået lidt i stykker. Den klarer. Er det til mig? Åh, oh, det ser godt ud. Det er bare ren peanuts med noget karamel. Mm. Mm. Ej, det er lige meget, men jeg elsker også peanuts. Og så må jeg ikke spise mere af den. Men ej, hvor smager det godt. Mm. Hold dem. Hold dem, hvor er det? Hvad skal vi så smage, skal? Dem der. Og de hedder Hershey's karamel over de ser ud. Milk chocolate karamel. Virkelig lækker. Mm. Sådan to i. Mm. Hvor lækkert. Ej, så er det lige mig. Vil du have den her på?
Mm. Det er godt. Hvad skal vi så smage? Ja, okay. Charleston 20 Try Frozen. Nå, der står faktisk, at man skal prøve den frossen. Men det kan vi altså ikke gøre lige nu. Og jeg vil godt. Nu smager jeg den her. Ej, jeg synes virkelig, den er god. Hvad med dig, Holly? Er den god? Mm. Er den ikke god? Jeg kan se på, at den er god. Men jeg kan ikke tage så mange måneder. Ej, du har også taget alt for meget. Hvad skal vi så prøve? Dem der. De hedder Red Hot Potato Chips. Så det kan godt være, at de er lidt stærke. Vil du stadig smage det? De er lidt stærke ud. Nej, det er ikke så galt. Er vi stærke? Hvad skal vi så smage? Jeg skal lige tage mig rent på. Okay, skal jeg. Vil I se mit armbånd og min ring? Jeg tror meget gerne, de vil. Så kan man smelte armbåndet her og ringen der. Wow, hvor er det flot. Nå, men lad os smage på det sidste, skat. Ja, og jeg skal lige tage mit armbånd på. Okay. Og det er Sour Patch Kids. Lækkert. Skal de åbne den, skat? Hvis det var en hue. Jamen, det er det ikke. Det er slik. Hus. Sour Patch Kids. De smager virkelig godt. Dem har jeg smagt før. De smager virkelig godt. Vil du åbne dem før? Og så er der den her slikkepind til Holly. Hvad smager det med, skat? Det er med Blastberry. Det må være noget. Så. Deler du det der ud, skat? Her. Så åbner jeg lige din. Ej, hvor fedt. Og jeg ser din slikkepind. Den er helt blå og helt rød. Og så skal vi lige smage en Sour Patch Kid. Det er godt. Ej, men jeg elsker dem. De smager så godt. Og den sidste ting, det er Holly slikpind, som er blå og rød. Må jeg prøve at smage den? Rød og blå. Yes. Er den god? Og mens Holly lige smager på sin slikpind, så vil jeg lige sige, at altså de her M&M's med karamel, de er fuldstændig fantastiske. Altså. Og til jer alle sammen så, Munchbox er noget, man kan abonnere på. Det er noget, man kan få hjem hver måned for billige penge. Og smage nyt amerikansk slik hver evig eneste måned. Og det er helt klart noget, jeg vil anbefale. Det er super lækkert og rigtig sjovt at smage en masse af amerikansk slik. Hvad siger du til slikpinden? Den var lækker. Tak fordi I så med. Hej.